Vi er studiegruppe nummer 3, og vi vil gerne præsentere partiet Konservative Folkeparti. Det Konservative Folkeparti blev grundlagt i 1870 og hed oprindeligt Højre. Partiet har også regeringsmagten indtil 1901. Partiet blev især støttet af godsejere og de velhavende. Efter 1901 blev Konservative Folkeparti et borgerligt parti. De skulle varetage den nye middelklasses interesser. Det vil sige, at partiet skiftede navn og image i 1915. Nu skulle partiet være et folkeparti, som ikke kun var for de velhavende. Efter at partiet blev folkeparti, har de kun haft statsministerposten én gang, og det var i 1982 til 1993 under Poul Schlüter. De konservative vil sænke skatten på arbejde, og virksomheder skal have bedre vilkår for at investere. Den almene viden og faglighed i folkeskolen skal styrkes, og uddannelsespolitikken skal sikre velfærden for fremtidens generationer. De konservative vil have højere straffe til folk, som er blevet straffet for vold, pædofili og voldtægt og andre personfarlige forbrydelser. De vil have mere forebyggelse, og fængsler skal være resocialiserende. Lars Barfoed er formand for det Konservative Folkeparti, og han har været medlem af Folketinget siden 2001. Han har tidligere været justitsminister, transportminister og minister for familie- og forbrugersanliggende. Lars Barfoeds kommunalpolitiske erfaringer har han fra tiden som medlem af kommunalbestyrelsen i Rødovre i perioden 1978 til 1985. Siden Brian Mikkelsen var ung, har han været konservativ, og han er stolt af det. Efter tiden i KU blev han folketingsmedlem, og han har i de sidste 10 år været minister. Hans udgangspunkt har hele tiden været at gøre Danmark til et bedre levested. Siden han blev medlem af Folketinget af Holbæk-kredsen, hvor han fortsat er opstillet, har han i 16 år som folketingsmedlem, kulturminister, justitsminister og økonomi- og erhvervsminister kæmpet for de konservative værdier. Det Konservative Folkeparti bruger ikke generelt en ideologi. De følger selvfølgelig den konservative ideologi, men de har også en masse regler, som de bruger i stedet for. De har nogle holdninger, det hele er baseret på, og ikke et specielt ideologisk system. Partiet går ind for individets frihed, ansvar, markedsøkonomi, erhvervsret, fællesskabets betydning for den enkelte, reformering, modernisering og begrænsning af den offentlige sektor, decentralisering, et effektivt og tidsvarieret nationalt totalforsvar og et øget samarbejde i EU med respekt for den nationale egenart, og lægger vægt på det nationale, historien og traditionen ved at forandre for at bevare. Konservatismen har det som mål at bevare en masse forskellige værdier. Det er historie, stand, kultur, tradition, slægt og ære. Værdier, der eksisterer forud for individet. For den konservative har samfundet en pligt til at drage omsorg om de svage. Samfundets behov for stabilitet og sammenhæng vigtigst ofte over individets egen frihed. Det var så alt, jeg havde for studiegruppe 3. Tak fordi I lyttede med.